en ny dag i vores vlogs, som vi ikke lige ved, hvornår bliver uploadet. Fordi vi har ikke lige nogle redigeringsmuligheder. Vi har en iPad, men der er iMovie ikke lige helt det samme som på computeren, så vi ved ikke helt, hvornår de kommer op. Måske først... Jamen, det har en Mac. Måske først, når vi kommer hjem, det finder vi ud af. Men nu er vi i LA. Okay, lige en lille note. Alle seriøst dytter af os, smiler til os, vinker, spørger om vi er modeller, spørger hvor vi kommer fra. Vi kan ikke gå forbi. Ja, se, endnu en, der dyttede. Om vi er søskende. Amen. Og fordi vi har lyst hår, altså. Vi ligner ikke engang hinanden, udover vi har lyst hår. Der var ingen i Danmark, der vil gætte på det. Nej, ingen der vil spørge det, om vi er søskende. Vi har stoppet en buschauffør, der vil køre os. Så det må det ikke gå. Ja, det er ikke så meget, men hvis han kører meget ind, så flyver jeg. Jeg sidder ikke på sædet, men han skal åbenbart lige køre sig hen i sådan en her forlænget bus. Det er sjovt, at der sådan har prøvet det her. Jeg ved ikke, jeg troede bare, han ville køre os, men nu har vi fået passagerer med, så... Vi skulle bare... Ja, vi skulle bare gratis. Står det ikke? Men vi kan se på GPS'en, at det er sådan det rigtige sted, vi kører hen af, så hvis der er bare kortere at gå, så er det måske. Morgen og godmorgen. Vi er kommet i vores Airbnb-lejlighed i går, efter ham buschaufføren, den skulle køre sig hen, men det var fandme også godt, fordi at... Der var mega mange hjemløse i teltet, og yeah. Det var vanvittigt, jeg har aldrig set noget lignende. Vi kørte igennem sådan en kvarter, hvor vi bare boede i teltet på begge sider, og vejen og ned ad alle sidegaderne, hvor det faktisk var klamt. Og det er ret sjovt, fordi ham der vi bor med, ikke? Eller de to vi bor med, den ene han laver YouTube, han laver make-up-videoer, men vi kan ikke finde ham på YouTube, så vi skal lige have spurgt ham. Jeg ser, vi bor nærmest lige over klappen i Los Angeles. Gør vi? Vi bor lige i Chinatown. Chinatown? Vi bor i Chinatown. Måske derfor, der er så mange Kina-butikker her. Der er også virkelig mange spanskere. Ja, de snakker mega meget spansk. Hver gang man går forbi sådan en smøgeforretning, hvor de alle sammen siger, at de har 14 karat guld, bla bla bla, så står det på spansk. Yes. Men vi fandt en mega nice butik i går. Ja, vi har købt tøj, og nu skal I lige derinde igen og kigge på lidt mere tøj. Ja. Jeg gav under 200 kroner for en t-shirt, bluse, overkjole og en top og en kasket. Ja, jeg købte den mega fin kjole. Den er sådan en kasket. Min første kasket nogensinde. Den var flot til dig. Og i dag skal vi til Hollywood, og Beverly Hills, det er jo Drive. Hollywood endnu mere. Ja, og gå på Walk of Fame. Det bliver sjovt. Sjovt. Så det tager jeg med i dag. Hej. Hvor er vi på vej hen, Julie? Vi er på vej hen og finde, hvordan jeg skal tøj. Jeg tror, den er låst. Nej. Så nu skal vi ned og... Ja, vi har fundet ud af, vi har hørt, eller spurgt dem der. Vi bor ved, at vi bare skal tage elevatoren helt ned i kælderen, så skulle der være vaskemaskiner. Vi trænger virkelig til at vaske tøj, så... Hvad sidder man også? Velkommen til Julies vlog. Katrine, hun spiser bacon med Philadelphia ost på. Og jeg har fået lækker mad. Pindeboller og jelly. Smager godt. Her er der en æderkop. Skal jeg lige zoome en gang, så den løg i sætten.
Der er vist ikke så meget mere end at sige bon appetit. Så har vi fået gjort os klar, som I nok kan se. Og har du taget læbsæt med? Ja. Godt. Og så du kan tage på igen, hvis det gør ikke. Ja, og nu skal vi ned og have nogle penge, så vi kan vaske ned og trykke i de der maskiner, vi stod. Okay. Hollywood. Hvad ugedag er det? Onsdag. Mandag! Onsdag, så passer det perfekt. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg sagde. Ud over LA, og så har vi lige set Hollywood-skiltet, og vi er ude at køre med en mærkeligste turbus, jeg nogensinde har prøvet, som er meget... Altså, jeg tror, det er hjemmelavet, fordi vi sidder bare i en bil, hvor lige nu taget ned, ikke? Og så er der... Ja, så er det bare at se en hel masse ting. Ja. Så er vi bare på tur. På tur. Og endnu en mand, der faktisk troede, at de snakkede samme sprog som nogen fra Tyskland, fordi vi sagde, at vi kom fra Danmark. Så var der en dame, der sagde, at det var vores naboer, fordi vi havde samme sprog. Så er vi bare sådan, nej. Alright, ladies, if you'd like more photos of the Hollywood sign, you can also get those right out here by the Okay, stop sign. thank you. For sure. Heroppe, der bor ham, der har lavet den der Madagascar. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Den bor lige der. Sorry, guys. Der kan I se Hollywood-skiltet. Tom Cruise. The next home you're going to see is on your right is formerly owned by Jennifer Lopez. It's the first house on the far left. And then it's now owned by Gwen Stefani, the pop singer. Okay. She lives there right now. I'm going to take you guys closer to that house, so don't worry. Gwen Stefani, that's her current home. She paid $13.2 million for it. Det er sindssygt. 30,2 millioner dollars. There we go. Gated community of Tom Cruise, Britney Spears, Manny Pacquiao, and Gwen Stefani. Right here on your right, guys. There's the gates to your right. Er det gaten til deres hus? Ja. Nå, det er derfor, der er sådan et hus herude. This scary stuff. At speed. Leonardo DiCaprio, han bor lige derinde. Because of you. It's on the top. Er det det der? Ja, Den der kuppel? ja. Der på Justin Bieber. Der. Fuck, det er sindssygt. Han holder lige foran et træ. Det er det til alle believers. Kig, kig. Justin Bieber. Right there. Alright, guys, just watch your hands, everybody. You know, just be careful. Der er sgu et træ inde i hans hus. Justin Bieber. Justin Bieber. Right up there on the top, guys. Justin Bieber, guys. On the right, we'll see a property that was used in classic movie, two classic movies. One of the movies was The Godfather. The second movie was The Bodyguard. It's going to be this orange property here on your right. Right here, using The Godfather and The Bodyguard. You might recognize the gates on the count of three, guys. The gates will be on your right. 1, 2, 3, and to your right. Oh, yeah. You remember that from The Godfather? With The Bodyguard? That's the wedding scene and the horse head in the bed scene. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. The filming location for the reality show Real Housewives of Beverly Hills.
Real Housewives on your right. Færdig vores tur, står lige her ved Beatles. Nej, jo, The Beatles. Her har vi Paul McCartney. Hvorfor skal jeg filmes? Det vi skal afslutte vloggen. Jeg er helt fuldstændig syg. Ja, så gør jeg det. Vil du være med? Ja. Okay, jeg håber 2 sekunder. Yes, det var bare fordi i morges, der var vi åbenbart ikke lige fokus, men det har I nok set, når I ser det her klip. Men vi har ikke lige filmet sådan, siden vi gik på Walk of Fame, fordi at kameraet som sædvanligt løb tør for strøm, så skulle jeg lige oplades. Og nu har vi lige spist. Vi har lavet spaghetti kødsovs til aftensmad i vores Airbnb-lejlighed. Ja, det er mega lækkert at prøve der mad og bare købe friske grøntsager og frugt og alt muligt lækkert, som jeg også skulle se til morgenmad. Men jeg tror bare, at vi ligger i sengen nu, og så sover på et tidspunkt, så der kommer ikke lige til at ske mere i dag. Så bare vi siger godnat. Godnat.